Altså, jeg har aldrig prøvet at gå på en uddannelse, hvor jeg vågnede hver morgen og tænkte, hold kæft, jeg glæder mig til at komme og spise. Og det gør jeg for tiden. Veggie XO Super Mega Sauce Oil. Jeg synes, det har været vildt spændende og mega fedt endelig at komme i gang og møde min klasse, som jo er meget som mig på mange punkter. Jeg har et brændende ønske om, at vi får vendt tallerkenen om. Vi skal have mindre kød på tallerkenen, og vi skal have flere grøntsager, og vi skal have mere velsmag ind i grøntsagsretterne. Jeg tror, at der er rigtig mange, der har ventet på, at den her linje blev oprettet. At der er en hel masse, der har siddet med en kok i maven, men ikke kunne spejle sig i, at 100% af eksamenerne har været i kødretter. Og så er der kommet sådan en mulighed for at gøre noget andet. Og så har alle meldt sig på. Jeg elsker at lave alt muligt mad, især med grøntsager. Jeg er ikke vegetar overhovedet. Jeg tror på, at man kan bruge kød og animalske produkter, når det giver mening. Og jeg kan så godt lide at begrænse mig selv. Mad fylder virkelig meget i mit liv. Både i maven og i munden, men også begyndt at gøre det i tankerne. Jeg kommer fra et hjem, hvor maden ligesom er samlingspunktet. Hvor køkkenet er der, hvor alle mødes. Og det siger helt vildt meget om, hvem vi er. Om det er lokale råvarer, om det er økologisk, om det er kød, om det er, altså, hvilke retter det er, hvilke krydderier det er. Det er sådan en indikator på, hvem vi er som mennesker. Indtil videre har det været virkelig fedt at gå her. Jeg synes, at jeg har havnet i en mega god klasse. Folk er så engagerede, og vi er også meget privilegerede. Vi har virkelig mange ressourcer, og vi har mulighederne for at arbejde med denne her bæredygtige fremtid. Og så synes jeg også, at det har været helt vildt fedt, at vi ligesom er blevet taget imod og blevet grebet af alle de her lærere og folk, der ligesom er inde omkring vores nye linje her, som bare er sådan vildt engagerede og tror mega meget på det. En af de dage, jeg husker rigtig tydeligt, det var vores store bededag, hvor vi arbejdede med beder. Og så havde de bare legnet op med et overflødighedshorn af forskellige beder. Og jeg tror, mange mennesker har sådan lidt et mærkeligt forhold til beder, fordi vi kender rødbeden. Men at se, hvad der kom ud af den dag, er især en ting er sådan smagsoplevelsen, men også sådan for øjet. Det var helt vildt flotte retter. Det var virkelig sådan en wow-dag, og hvor jeg gik hjem og købte 3 kilo rødbeder, eller sådan, og fordi jeg bare var sådan, nu, for helvede, tænk, man kan alt det her med beder. Vi var i restauranten i sidste uge. Det var for det første virkelig fedt, det her med, at vi havde haft en uge forinden, hvor vi ligesom havde været i vores grupper og haft mulighed for at udvikle de her retter og løbende smage dem til og ændre og justere. Det synes jeg var vildt fedt. Her der fik vi 5 dage med pissegod mad. Både synsmæssigt og smagsmæssigt, så det bare var totalt i balance. Og mega sjovt, at man stod oppe og kørte service, og jeg havde kigget overhovedet ikke, hvor mange mennesker der var, eller hvem der var der, fordi jeg stod bare var så fokuseret på det. Jeg har i lang tid smagt med munden og med maven, og været sådan, hvis jeg er mæt, så er det tilfredsstillende, og jeg har fundet ud af, hvor meget det egentlig også fylder for mig, hele den sådan etiske del. At jeg synes, at noget smager bedre, hvis jeg ved, at det har været igennem nogle rigtige processer. Vi har stadig den her fælles vision, som gør, at sådan, der er et ret sådan, stærkt fællesskab omkring, at det her vil vi ligesom gerne ændre. Vi spiser 2 gram bælgfrugt om dagen, og det er anbefalet, at vi skal spise 100 gram. Der er virkelig, virkelig lang vej igen, og mange mennesker vil gerne spise mere bæredygtigt. Men det er helt vildt svært, når man har sine vaner, og det er svært at bryde med det. Så at lave et hold, der ligesom bliver klædt på til at lave mad og formidle mad og tænke mad på en anden måde, det er vildt vigtigt.